Tronen er af glas og fyldt med sne. Når den smelter, synger alle stumme svale træer i Frederiksberg Allé. Det er voren selv, som langsomt glider fra sin rugeplads i Helsingør. Dag og nat er ens på begge sider, som en lille hund, der går og dør. Halfdan Rasmussen var under krigen aktiv i modstandsbevægelsen og skrev samtidig kompromitterende sange, digte, hvilket indbragte ham 14 dages hæfte. Senere så blev han kendt for sine sjove og muntre børnerim og tosserier. Tosserierne er rim, der med humor behandler livets mere alvorlige sider. Men børnerim er en mellemting mellem fjolleri og små rappehistorier. Det er i sandhed et væld af digte og tekster, der forlod hans hånd gennem sit lange liv, og alle fra barn til voksen kan kende mange af hans rim. Mariehønen Evigglad, Den lille frække Frederik eller Halfdan Rasmus. Halfdan Rasmussen døde i den 2.3.2003 i en alder af 88 år. Når jeg engang om mange år er blevet 100 år og står på gravens rand og vakler, og Herren kigger på sit ur og inviterer mig på tur i himlens tabernakler, mens fanden fra sin tussedam vredt påstår, at jeg skal ned til ham og de fordømte stakler, der vil jeg salomonisk gå imellem dem og foreslå mig delt i 3 portioner. Gud får min sjæl, og fanden får min gamle krop med hud og hår, men tappet for hormoner. De sidste bliver fordelt på ny til unge mænd i land og by med elskovsglade koner. Fryd og glæd dig, gamle ven, for der bliver lille Rasmussen den største blandt mormoner. Det er mig, der sover her. Jeg synes også, det er nu. Ja, hun ikke komme. Må du tage os sammen? Ja, jeg skal nok. Postkassen maler en nat, fik næsten klemme i kassen, og nøs så 50.000 breve, fløj bort mellem Køge og Greve. Ensomme gamle Camilla, der sad for sig selv i sin villa, og drak en kop te og en pilsner, fik pludselig masser af hilsen. 10.000 breve fra Jensen og flere fra Larsen og Svendsen, et brevkort med sne fra en fætter og 5.000 skattebilletter. En skildpadde rejste fra Herning til Rolle at møde en skjoldmø med en skjold. Hun stod på perronen med paddehat på og små bitte træsko, hun vist nok var blå. I skoven på røverne bjerget en gang. De elskede hinanden, så skjolden med sig. Hun fødte en skjoldunge, som talte polsk. De kaldte ham Tordenskjold. Det var symbolsk. Anarkisten Kruse Mønte smed en bombe og forkyndte med sin stemme styrke torden. Ned nat og linje lorten. Folk sprang bort med dagers mapper, ind i porte, op ad trapper. Kun den lille konduktør stod
tavs og fattet, hvor han før stod. Bombe sprang, Og konduktøren holdt sig for de store ører, skreg med enden ud af skjorten. op med mig og linje 14. Himlen er lukket med døre af silende regn. Tordenen hamrer i rummet, og luften slår gnister. Nede på torvet i Virum står 2 kommunister. Bag en markise bemalet med selvsomme tegn. Damen i brusen er angst krøllet op med en karm. Regnen slår ind over torvet, og som vand fra en sluse. 2 kommunister med briller og rødternede bluser truer af lynildens flamme og tordenens larm. Så er der stille et lille sekund eller 2. Himmel og jord står i et over brusens markise. 2 kommunister går over den regnvåde flise. Åbner butiksdøren, siger med tilkæmpet ro. 2 kilo melis, et løg og en hof eller stjerne. 5 pund kartofler med skrald og et fødselsdagsbord. 2 kommunister betaler og skynder sig bort. Regnen er stille, det tordner et sted i det fjerne. En klovn indtil nord i fyrstinde var trækplaster i cirkusspil. De elskede begge 2 hende, hun elskede bare sig selv. For klovnen var slet ikke sød nok, tenoren ikke sprød nok. En dag var de alle til gilde, tenoren sprang i en dam. Fyrstinden fandt ud af for silden, at hun netop elskede ham. For kvinderne ham det som mændene, de elsker det tabte så brændende. Fyrstinden gik ud for at lede, men fandt kun sin elskede stok. En klovnhat, en dok og en skede, så gik hun til klovnen det pjok. Og spurgte ham hvor han havde gjort af rivalen. Alvorligt talt hulkede klovnen og tog sig en halv liter sød. Jeg lagde ham til tørre i ovnen, så nu er tenoren vist rød. Så drak han en halv liter trød til og hængte sig. Det var han nødt til. Nu sidder fyrstinden og mindes de 2 allerkæreste mænd. Og hvis en mor skal vendes af sårene, så bliver det dem. At elske de relativt søde og sprøde, før disse er døde. Ville gå på vand og luft er galmandsværk og ufornuft, siger folk, der ikke tør det. Men den, som blæser på, og man kan gå på luft og vand, han kan, så fremt han bare gør det. Jeg vandrer tit på Kattegat, og har da også prøvet at gå morgentur med luften. Og hænder det, jeg plumper i, så er det sgu da kun fordi, jeg møder snusfornuften. I mit lille hoved er der tomt og meget stille.
Der er også stille i det store tomme rum, men et sted i mørket kan jeg høre nogen spille noget glemt musik af Bach på et harmonium. Jeg har slukket lampen, og nu sidder jeg og lytter, mens jeg adspredt klør mig der, hvor ingen bærer hat. Og de skønne toner er som dråbefald i pytter, skønt det fryser 14 grader Celsius i nat. Rolig og harmonisk hviler Afrodites søster på min ringe divan og har glemt det 6. bud. Men ved hovedgæret, med en hånd på hendes bryster, står Johann Sebastian og ser uartig ud. Overrasket rejser jeg mig fra stolens hynde og ganske målløs og en lille smule stødt, da jeg ser den gamle mester med sin egen ynde smutte under dynen, hvor min pige sover sødt. Hvad skal det betyde, spørger jeg. Hvad vil de, min herre? Denne hormonale harmoni er dekadent, og hvis de vil spille Don Juan, må jeg desværre bede dem komponere på et andet instrument. Lille Bro Sebastian står ud på gulvets tæppe, tripper lidt og skutter sig ved kaffenovnens bus. O herre, have medlidenhed med en, som næppe udendørs kan overleve Anders Celsius. Undskyld mine ord, jeg tænkte ikke over disse kolde kuldegrader, siger jeg på mit ringe tysk. Hvis de går og fryser, må de gerne putte visse hos min kønne pige, som er mere varm end kysk. Gamle Bach tager kjolesættet af og kryber stille ned til min veninde, der er både sund og stærk. Og i stuens mørke kan jeg høre nogen spille gamle melodier på min divans orgelværk. Så kommer læberne til at klø sådan, så derfor bad vi ikke jer om at synge med på det. Men vi kan se, at der er mange, der kender sangen, så vi vil gerne bede jer om at synge første vers sammen med os igen.